teatralsk i. Ej, vælter du? Ej, Lasse. Der er ikke noget brand overhovedet. Hvorfor vælter du? Kører du for langsomt? Nå. Hvad? Hvorfor gør du det, Lasse? Den, kan den ikke, kunne den ikke lide dig lækker? Hvad har du i din lille taske? Det er ikke så meget. Den er fast. Så er du bange for, at du siger, whoop! Ja, det gør han. Det har han gjort. Har den det? Ja, ja. Gør nu. Jeg kan desværre ikke redigere det. Men er de regler på nettet? Ja, det må du gerne. Det kan du. Fuldstændig faktisk. Det er mig. Det er dejligt stille og roligt herude. Der jeg havde tænkt mig at tage en runde, det her, den er 4 km, og så lige tage den her halvvejs igen. Så slå fra deroppe i top. Cyklisterne ude og rådgiver det hele. Hvad kommer det? Og det holder. Vent bare.